Her følger nu en kopi, en overspilling af smalfilmen fra Gardasøen 1983. Vi havde jo tidligere været ved Gardasøen to gange, henholdsvis i 1976 og 1977, hvor vi begge gange havde boet på det danske hotel Casa Danese i byen Torri del Banaco. Det lå over på østsiden af Gardasøen. Denne her gang, der skulle vi til byen Limone, som er over på vestsiden og mere op i den nordlige ende af søen. Det var en busrejse, og det var en dobbeltdækkerbus, hvor vi sad op på første sal i dobbeltdækkerbussen. Og der var to chauffører, og den skulle så køre i et stræk, uden selvfølgelig med nogle små pauser, men ikke med nogen overnatning. Så den skulle køre i et stræk til Gardasøen. Og jeg kan huske, at det var noget af det mest dræbende, jeg nogensinde har været ude for. En ting er, at når man i egen bil tager på ferie sydpå og har nogle steder, man overnatter undervejs og ser nogle ting undervejs, og vi har også tidligere været på nogle busrejser både til Paris og til den italienske Riviera, men hvor vi også havde haft overnatninger undervejs. Men noget helt andet var, altså, når man skulle sidde i en bus og køre i et stræk. Jeg tror faktisk ikke, jeg sov hele natten. Jeg sad og glovede ud af vinduet på bilerne, der sugede forbi på de tyske autobaner. Så det var en lang tur, og man var ikke særlig udhvilet, da man kom frem. Da vi kom til Italien, vi kørte over passet ved Innsbruck, kørte der nogle meget flotte motorvejssystemer, der var bygget på store broer. Da vi kom til ned omkring Gardasøen, der var vi nødt til at stige ud af dobbeltdækkerbussen. Langs med Gardasøen, der er en lang række tunneller, og der kunne dobbeltdækkerbussen ikke komme under. Så vi var nødt til at stige ud i to mindre busser, der så afhentede os, og derfra kørte os ud til de hoteller, som vi skulle til. Jeg spurgte guiden, om man ikke kunne få lov til at flyve hjem, betale noget ekstra eventuelt. Det kunne ikke lade sig gøre. Der var nogle charterregler, og når man var blevet bragt ned i bus, så sagde reglerne, så skulle man også hjem i bus. Kun hvis man var booket ind hjemmefra, og det var kørt som en charterrejse, så kunne man flyve hjem igen. Så vi skulle hjem på samme måde. Vi kom så ned til byen Limone, også en smuk by, og det var midt om sommeren, det var dejligt varmt. De to andre gange, vi havde været ved Gardasøen, var i efterårsferien. Jeg havde netop fået kørekort, og det gjorde så, at vi lejede en bil, og jeg kørte rundt om hele Gardasøen. Det var en meget, meget flot tur. Jeg tror, min far var glad for at slippe for at køre. Han var på det tidspunkt ved at komme lidt op i alderen, og havde lidt problemer med synet og sådan nogle ting. Og jeg synes, det var spændende at køre rundt om Gardasøen. Det var lidt voldsomt at blive kastet ud i, når man lige har fået kørekort, fordi de kører ret frisk i Italien, og det skulle man da lige vende sig til. Men det gik fint. Vi gjorde selvfølgelig også et ophold i byen Torri del Banaco, som vi havde boet i både i 76 og i 77. Og vi kørte op til hotellet Casa Danese, hvor vi havde været. Vi mødte Lili, der var bestyrer hotellet. Dengang der var det Lili og hendes mand Elo. Det viste at Elo han var død. Han var faktisk, mens de var på hotellet en aften, gået op i seng, og så var han simpelthen død. Så det var lige lidt ubehageligt. Men vi fik snakket med hende Lili, og hun kunne faktisk godt huske, at vi havde været der før. Selvom det var nogle år tidligere. Og vi fortsatte så rundt om Gardasøen, og det var selvfølgelig en tur, der tog en hel dag. Derefter så kørte vi hjem igen, og det var så igen i et stræk gennem hele Tyskland, uden søvn. Men her kommer så filmen fra Gardasøen 1983.
alle steder i verden, så har man et bro, og det har man op på Bergelitenberg. Vi er kommet frem til Hotel Europa i Limone her ved Gardasøen. Thank you.